No, they're different. They're moderate. Hard. Or easy. Easy could you be? Det kan ikke udtales. You are Pharaoh, King of Egypt, ruler of the Greek children of the Nile. Through five historical periods, you will be a dynasty who will lead Egypt through peace and turmoil. You remember? Så skal den pushes den her. Kan jeg godt sige dig, Jeppe? Ja, lad mig lige lukke ordet for mig. Ja, han er lige noget drik. Nej, vent. Vil du også have noget drik? Yes. Så sig til. Altså, yes. jeg starter ikke før du er tilbage og har hentet dit drik, så må jeg ikke gå ud og hente mere drik nu. Ja, ja. Deal with fucking raiders. Son of a motherfucking hoe cunt. Yeah. Oh. Hentede du vand? Joachim fra Nils. Nå. Har du set, hvor så et dæk det er? Nej, jeg har ikke engang åbnet kampagnen endnu. Jeg har startet. Du tjener der, hva? Build the Prince War and Dredge a Canal. Fy for satan. Ja, har du set, det var ikke det, jeg var problemet. Prøv at se længere ned. Build a monument to Hathor, deal with Liberian raiders! Fuck! Jeppe, du bliver invaderet! Ja, nej. Det gør jeg ikke. Det gør jeg også blevet invaderet. Nå, må jeg starte? Ja. Okay, så det første vi skal have, det er en... Noble. Det er en overseer. Yep, det er det første jeg har bygget. Så er der med at bygge 4 noble houses, yes. Det er rimeligt.
Så kører vi lidt, ja. Yep. Hvor mange er det startet med, Logan? 4. Det er det, du sagde. Jeg laver en, så jeg har lavet en bil. Eller to. Okay. Og nu laver jeg lidt flere. Nu laver jeg også lidt. Hvor mange farme har du aktivt lige nu? 9. 9? Hvordan har du fået 9 allerede? Når du begyndte så snart du har bygget noble, så byggede du farms, eller hvad? Ja, selvfølgelig. Nej, det gør jeg ikke. Jeg byggede common shops, før jeg satte det her farms, og luxury shops, før jeg satte det. Because I like to please my nobles. No break, baby. Did I cut my phone? Well, I sent my only break maker. Mm-hmm. Long break makers at the start of me. Top. Yeah. Starting with 10. Starting with 10. Yeah, yeah. Der er lige ved at break stand. I think we started with 4 graduates. Jeg starter med en. Jeg har fire. Jeg er ikke great til at blive gode med det mere. Åh nej, flyhesten drukner. Ej, han gik at bænke af det. Åh. Han delt dem. Nu skal I fandme ikke begynde at vejne allerede over og få lov til at bede. Det er godt til at blive sige. Tak. Nå, lad os se på world map. Åh ja, 700 brick required til at bygge den her kanal. Wow. Hvad var lige kommet til at tage lidt tid? Har du fået en løn? What? The Temple of Fast is home to hundreds of mummified cats. What? Hmm?
Nej, det er lige fordi, at jeg var nu skal også bygge nogle masterbaner. Ja, det er jo ikke noget. Det var nat. Ja, 19, jeg lige var min Nat. Ja, hold op med det der. Det var nat, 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 nat og nat. Det var med, at du lavede nogle basket. Det var med, at du lavede noget dine. Har du fedt gang. Det er de der sandaler. Skokse. De chatter. Hvad fanden er det her? Hvad laver du? Hvad laver du? Laver fanden er det? Laver skokse. Og du laver sandaler. Så I er i at sige, om du laver det komme. Hvad med, at du laver noget papir? Du laver noget dine. Hvad med, at du laver noget papir? Stop making furniture. Perfekt. Har vi lige det her. Vi har 3 bricks. 3 bricks har jeg, hvor du vejt. Den skal lægge kvart. Okay. Vi bliver godt. Det er ikke penge eller noget. I stedet for protest poor conditions, kan du så ikke gå hen og købe nogle af de varer, som du mangler, som er lige ved siden af dig? Yep. Der er nok lidt dårlige. Så faker vi op og til. Okay. Og så bygge snakker, der er blevet plads med her. Så kommer lige op og til. Så er det jo det. Så er der voldtager et træ. Og det skal voldtage et barn. Det er jeg ikke helt sikker på, at det her det er lovligt. Og jeg viser mit spil. Nå, nu er jeg hellere bygget palads. Jeg har faktisk noget spørgsmål på fyresmaker også, det skal ikke. Jo. Jeg har 17 barns. Jeg kan maks. Have 16. Er der nok en, der lige vil nemlig lidt? Jeg ved ikke, jeg har 17. Nå, nu kan jeg 22. Nå. Det bliver en pris. Jeg ved ikke, hvornår man bliver angrebet i det her. Nej, heller ikke lige. Men altså, jeg skal bruge nogle flere bricks, før jeg kan gøre noget som helst. Ja, det er ikke noget. Det var også en konklusion, at den nu hurtigt kom frem til, at jeg tog det, jeg skulle nok ikke meget. Ha! Hvad er det? Nå, det vil jeg nok. Ja, det må vi jo håbe på. Vi skal have svaret på, hvad jeg har. Jeg skal heller ikke overdo det i starten, det er lidt godt. Man skal altid pushe den lidt. Ja, ja. Denne gang laver jeg ikke samme fejl, og ikke har noget i tal eller noget.
Mm. Jeg kan bruge en, det er faktisk en fede at skrive. De regner over, at de ikke er nok til at vække det her. For de siger ikke over games. Har du egentlig bygget det ude på øen, eller har du bygget det inde på venstre? Nej, jeg har ikke. Jeg har ikke bygget det på øen, jeg har bygget det på venstre. Ja. Det er måske en idé at bygge det på øen, men jeg tænker over. Ja, det kommer vi også til at overveje med den der invasion, de snakker om der. Jeg tror, det er nemmere at defende ud på øen. Ja, det har jeg ikke gjort, så... Nej. Men det er bare så meget dejlig plads her, det er det, jeg tænkte. Mm. Så det er bare plads og ej og å og ikke. Der er faktisk plads til en næste... Det er jo lige før, der er plads til en Great Pyramid. Det er der jo. Det er der jo faktisk. Der er jo sagtens. Okay. Der kan jo være to. Den skal lide. Den er. En krive. Så skal vi lide. Så skal vi have en skive. Nå, det er lige nu. Så er det totalt. Så er ikke det, jeg vil bygge. Så prøver vi lige ind. Nej, fik jeg endelig lavet mit bakery. Så fandt mig også sådan tid. Jeg ved ikke, han er proffet kørget. Så har vi en skole, et hospital, en apothecary. Ja. Jeg får regnet med, at det kunne nok altså se en lille batteri og et ting. Ja, det er det. Make more stones, please. Og så er vi oppe på 30 farm. Det er fedt.
man sige det? Pusher den? Ja, jeg kan ikke sige. Men det er så hurtigt en start, jeg kan få. Det er så hurtigt, må jeg da kan blive færdig. Ja. Ja. Jo. Hun drejer der her. Hvad fik hun kækket? Vildt fedt. Nå, vi har en inden om. No worship of services. I know this. Relax. It will be there eventually. Det kan ikke være magisk rejse en spejen op, vel? Jo. Vi kan altså ikke løbe på bricks, det der har nødt. Men kommen også, de ved ikke, at du skal bruge bricks, de regner bare med, at du gør det automatisk. Okay, hvem er der regner til dig? Det er kraftigende. Det der bøsse palads, det er mig selv, der regner. Jeg er ligeglad. Det er Mollys. Det er ikke design. Fuck that shit. Det er mig selv, der er. Jeg kan jo ikke gå væk. Det ved man da ikke, altså. Skal det en meget voldsom måde at tage spillet på? Sådan, så kommer det før skolen op. Den der, inden så ham her, han sidder og drikker noget, eller slår han sig selv i hovedet, eller også har han bare stået penis. Det er jo synlig penis, han er forberedt på. Jeg hælder lidt mod den sidste. Der er en karve. Så er sgu lige færdig. Jeg skal også have en apothecary, når den har. Vi starter altså med to stærke igen. Det giver bare mere mening. Ja. Vi har en birthday, jeg vil sige. Ja, det er også. Ah, for fanden. Kæft, man er enig. Den er bare fejl. Jeg vil ikke, der var noget, prioriterer vinduet i en af de her bygninger her. Fordi der de har gjort tre sten hen. Jeg har tre sten, så jeg også indsmidt på den her nye bygning. Hvorimod den her bygning hospitalet mangler tre sten i alt. Og så nu kan vi bygge den her først, eller i støver. Ja. Ja, det ved jeg sgu ikke lige, om man kan. Det tror jeg ikke. Tror jeg ikke, det kan man. Jeg kan godt se, at man skal have mere til sådan helt lige her. Det kan godt se, at man skal have mere end en common shop til hver. Det kan godt se, at man lige skal have flere. Sådan, så hvis man har to af hver common shop, så kommer det vel være nok. Ja. Og det ser så ikke ud, som om vi kan følge med, når det er en hel by, vi skal have. Jeg har bygget det hele rundt om mine shops, nemlig, så gør jeg så lidt af dem. Jamen, jeg har også kun... Nej, det gør de ikke. De tager bare, de har en eller anden kvalitet, der ikke er billig i spillet, så tager de den. Det er ikke lige fra den bedst. Nej, det er den gerne lige. Jeg kunne have haft et hospital over den nu.
You know this version is gonna be great. I know this! I haven't gotten that far yet. Relax. Jeg vil ikke sige 37 og 90, det er mindre i kerne, det er nogen af dem. Jeg vil sige 96 og 97, det er mindre. Det er selvfølgelig godt nok. Ja, jeg skal starte på vores break her. Jesus Kristus i himmel! Måske skulle du sådan tænke lidt over de der raiders, der kommer på et eller andet tidspunkt. Jesus Christ, han er ikke den nummer, der tænk hvad vi bruger. Den her? Ja. Det kan den så ikke. Det kan den ikke. Nope. Det kan den ikke. Mm. Jeg regner med at have min by ind i en mur. Okay. Du kan selvfølgelig også godt. Ja, yeah, du vil gerne have en festival, det får du ikke. Og du vil gerne have Commonwealth, ja. Yeah. That was my bad, I agree. I'd take that on my shoulders, that was my bad. Hold up, that's the best. Hello, Nini. Jeg vil slå på det, okay. Hmm. Det er en shrine. Det er en engelsk shrine. Er der blevet mere end en shrine her? Jeg tror, det er en god idé. Du skal selvfølgelig ikke fortælle, hvordan du laver din by, man. Nobody seems to have any complaints. That's fine. Mm-hmm. Oh, there's only a two shrines. Yeah, I'm really trying to fuck it. Be correct. Jeg ved altså ikke, om det vil være effektivt at bygge en mur, fordi så vidt jeg har set med AI i det her spil, så kan den bare sejle. Og så kommer nogen og vape mig, ikke? Jo. Nå, skal vi begynde på master bag og bare sådan lige være sikker på, at vi kan nu krasse af. Og det kan faktisk være noget, der drager mig i. Ja, det løber så skidt, hvis det ikke havde det. Det er bare en lille master bag her. Jeg har lige en break til det. Jeg kan aldrig begynde om at lave en piece mere. Jeg kan bare ikke forstå jo nok, desværre ikke, så jeg gerne vil slippe for det. Så har jeg så ikke nogen som vil indgive, når jeg ikke tager det igen, der er ikke klar. Det går jeg godt nok ikke ud fra. Så det sker det godt nok, at jeg ved. Yeah.
For helvede, nu ved jeg, hvad jeg skal have en granary, ellers går det jo helt galt det her. Oh ja. Det skulle også have mere end en baker, men jeg ligger maden bare på jorden og fucking laver ingenting. Okay. Ja. Det er fuck lucky. Det har jeg glemt, at de er idioter. Jeg kan godt se, det er lige bare. Hvordan fik jeg lavet en skrå? Nå, man kan også lave bygget en skrå. Har det nogle positive ting? Hvis man bygger alle en fuld skrå, kan du få folk fra, at der ikke lave veje skrå, kan du? Jamen nej, det mener jeg jo heller ikke, man kan. Hvis jeg prøver. Nej, det kan du ikke. Det er vi takket. Det er ikke lavet på. Så kan jeg sgu ikke se det indenfor. Nej, det kan jeg ikke undre, men hvis du laver noget kunst i hans værker eller et eller andet, I don't know. Ja, det er sgu da ikke lige. Hygge med at få bag din kunst. Jeg synes, det var en værre kunst i øvrigt. Helvede, jeg har også glemt at bygge den der. Nå. Du nåede den der. Tror ikke helt, ja. Den der er blandt andet mere, jeg har lavet. Nå, mortuary der. Yes, that's it. Jeg vil gerne bygge det. Jeg vil gerne bygge det. Prøv at se her. En scribe. En scribe har talt 90 ud af 90 fields. Nej, jeg har to scribes, der talt en af deres ud af 90 fields. Måske er ideen, at man ikke skal have så mange fields. Jeg havde ikke nogen problem med mine 44 bønder. Nej. Men om jeg kan blive mange til at farme, faktisk. De kan fucking granary din kunde. Det er jo en kæftig til en anden. Og så vejen er de gange til, at han har spidt sig lidt ud. Og ja. Ja, yeah, men der er et ting til anden. Det er fucking bare, hvad der var fint, ligesom. Eller er det for langt væk? Få det ind, du er små lidt til tid, så er det der så. Hvad er det jo? Processing for your condition. Nå, det er fordi, I ikke har nogen commonwares, fordi I ikke lige har været hen til mig, ikke? Jo, jo. Eller har jeg faktisk ikke taget? Fordi min commonwares virkelig brugt så hårdt. Ja, det gør de kraftigt, men hold da kæft. Gud, man. Det her, det går jo helt over gevind, det her. Må du få nogle flere? Jeg er jo i gang, man. Jeg troede, jeg var smart ved at bygge dem alle sammen det samme sted, man. Så jeg var helt overhånd. Jeg kan da godt se, at det kan de ikke administrere. Nej.
Det er også et fejl af mig, jeg tror, de kan administrere det, det kan jeg da godt sige. Nu bygger du kraftigt lidt vandet. Det kan eddersmasken ikke være så svært. Hvad koster det at holde ind i det vildt, 400 procent. Yes, the life must be on your mind. I told you, yes, I'm working on it. Ved du, hvor mange shrines har du? Nul. Hvorfor whiner de ikke? Det gør de også. Men de whiner ikke nok. Nå, så jeg er bare lige nu at sige Spring Festival, og så er de glade igen. Ja, det bliver jeg også nødt til at klage, for jeg er jo på en endnu shrine. Men dem her, det er så... Åh, men jeg kan være til Easy for Badger og alt muligt, fordi at jeg er død, og mine børn er døde, og altså, buss da. Ja. Men de lader være at blame tiderne og så gør noget ved det selv, men så finder en måde at genomlive dem på. Jeg tror ikke, de har spillet det samme spil, som vi har. Jesus Kristus, ikke, men jeg skal blive flere farmer. Det granary er stadig ikke lige. Jeg ved ikke, hvor de sten er henne. Tak. Manglet en sten. Go. Ej, for helvede, Niklas. Jeg har sat den Lucia Spring Festival midt i sol. Det kan altså bare folk knæppe dig en af, det kan. Ja, det kan det. At Juno har så kørt dem om lige. Ja, er den færdig, den der batonerings? Yes! Jeg ikke nødt til at drage dem. Det er ikke lidt for noget. Ej, der er stor mumie og hist, det er det fint nu. Ja, lidt i blod. Lidt i mumie. Hvad er det, jeg kører? Vi har bare trænet på Great, det er godt. Jeg er lidt mere interesseret i, hvordan Nej, så skal vi bare endelig, nu har vi det her på plads, så skal vi bare op og grind 140 brick. Og det bare afvende det. Har du lavet soldiers eller guard post? Jeg har ikke fået nede af, hvordan guard post virker nu, så det har jeg ikke gjort. Altså indtil videre, så har jeg fået lavet en commander's quarters, et training ground, en weapons workshop, og så kan jeg få mig en soldier. Ja, men jeg har ikke fundet ud af, hvordan de der, når jeg bygger en guard post, fordi den bare så kan jeg komme til at patronere. Ja, fordi du har ingen guards. Jo, jeg har! Så du har lavet soldiers? Nej, ikke den her fucking bane, men de andre baner. Nej. Nej, altså lige nu... kommer. Jeg kan ikke få guard post til at fungere. Nej, det er... Nu er jeg også at prøve. Jeg skal lige bygge en masse bager, så skal jeg lige have bygget det. Nej, jeg skal kun bruge 120 sten til at bygge Jordan Shrine. Jeg bruger alt for mange bricks. Jeg ved godt, jeg bygger mange masse bager, men alligevel. Jeg skal have flere bricks med, der skal jeg lade. Hvor har du? Det er lidt fint. Ja, jeg har 4. Jeg er på 6 af. De skuffler. For helvede, de skuffler. Og det gør selvfølgelig, at du kan lægge en bygning på et hjørne, så den ligger ud til faktisk. På den måde, ja. All teams count, det var ikke godt det her med det. Det er 53 hjem, fordi jeg finder med 64 vand midt i blandt. Ja, jeg lavede lige den samme. Det var ikke fantastisk.
Nej, det var det ikke. Nej, nok for bio. Nej. Hvad er dit navn på din by? Ja, det er den der Ichavi, det der. Ja, Ichavi, ja. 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 Nå, drenge. Har vi snart bygget nok tubes? Nej, det har vi ikke. Hvor mange har du bygget? Jeg har bygget 4. 4? Fucking 160 sten. Det kunne du have bygget alle dine svines for. Ja, jeg kunne. Hvad sker der, hvis man har brugt nogle bricks på en construction, og så man sletter construction inden er færdig? Så bliver den inden distributed, mener jeg, at jeg har læst. Det er også ved, det var et eller andet. Ja, det er alt for mange sten, jeg har brugt på det her. Nej, jeg skal... Det skal jeg... Jeg har nogle flere brickmakers. Det er simpelthen ikke godt nok, det her. Jeg er på 8, ikke? Jamen, det er ikke godt nok. 8 er ikke nok. Nej, det er det ikke. Det... Men skal være 1000. Ja. Hele den der ø, du godt kan se derude, ikke? Det er bare brickmakers, eller hvad? Ja, det er brickmakers. Skal du have det flere klar, det er det. Ja, det skal jeg. Hvem fanden regner du over, at du ikke kan bede til din kunde? Yeah. Jamen, de kan ikke brokke sig over, de kan ikke brokke sig over, at de ikke kan bede til folk. Det får jeg de ikke lov til her. Der er dødsstraf for mig over B. Det er sat begge mine temper. Det er fat. Sådan spasser. Jamen, jeg har det sådan, at når der er flot, så laver jeg lige en religious holiday. Så kommer de sådan lidt down, og så... Jamen, det har jeg ikke mad til den her runde, vel? Det er jo ikke, de har fucket op. Men jeg har heller ikke... Jeg har heller ikke råd til at lade være. Jamen, jeg er kun på sommen, så... Ja, jeg er godt nok på no. Det er fordi, jeg har no worship services. Ja, okay. Men jeg har 28 unsatisfied people. Det er ikke godt. Hold kæft, de der mastadager, mand. De går for at stige ind. Farag, skal du... Hvad er det for en funeral? Your prestige, your prestige is rising. Er din prestige også rising? Nej, jeg har ikke bygget én af det. Jeg har bygget 2. Nej, jeg har bygget 3, og så den fjerde, den er ved at æde resten af min sten. Ja, det jeg bruger min sten for noget lidt andet. Ja. Bygget shrines. Det kan jeg i hvert fald. Jamen selvfølgelig, ja. Jeg vil lige sige, at det virkede altså godt for mig, da jeg fik 14 shrines sidste gang. Der skulle jeg ikke lave nogen festivaler. Nej. Og så har jeg altså bedre ting at bruge mit food på. Ja, det har man jo nok. Jeg har bare ikke fået det til at fungere. Jeg skal bare lige have et sted at begrave min farve. Nej. Jeg skal bare lige have så... Jeg skal bare lige have et sted at begrave farve, hvis jeg nu krabber af, så ikke for... Minus 20, det er et penalty, fordi at de bare smitter med vandet. Så det var sådan set det, jeg lige skulle sørge for. Ja. Ja. Nå, lad os begynde at bygge noget shrines her, drenge. Hey. 4, 5, 6, 7. Det er 7 på den, 7 på den anden. Så kører vi. Og så kan vi have en hel lille bil. Så har vi vel, så bliver det samme ting. Prøv at tænke, hvis vi spillede det her på hard. Ja, det har jo været det. Det går nice. Jeg har en mistanke om, at det vil gå fuldstændig galt. It's fine.
Og så er jeg nede på 2 bricks. Jeg er nede på 3 bricks. Men jeg har... Hvad har jeg? 2, 4, 6, 8... Jeg har 10. Og det bliver guflet. Jeg har 8. Jamen... Måske har jeg bare 2 for meget, derfor stjæler Brickmakers sine andre bricks, og så smider dem igen. Det er godt sket, det der. Det tror jeg faktisk, ja. Ej, nu bliver jeg nødt til at bygge nogle shrines, det går ikke det her. Vi kan ikke få en Lucia Spring Festival igen. Men jeg gider det. Det får jeg bare. Det vil du have. Men det får de ikke. Det vil du ikke. Nej. Det vil du have. Nej. Det er min indbygger. Så er det bare dødstraf på eller sådan noget. Så kunne det være, at jeg ved et uheld kom til at slette alle hospitaler. Ja. Det kunne det være. Det kunne da godt være. Så lige se, om de synes, det er sjovt. Ja. Sæt nogle lave. Jeg ved ikke, selvom jeg ikke kan bygge dem her. Nu har jeg fået en city guard. En. Så hvor er han? Post is active. No guards on patrol. Det er ikke så godt. Nå, det er det, jeg siger. Jeg ja, men han har lige været ude og hente mad. Han har to weapons. Jeg bliver ved med at lave alt. Jeg bliver ved med at lave alt andet. Ja, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så hvis du lægger pladser først. Så hvis du lægger pladser først, så kan de sige, at der kan de ikke bygge her. Så lægger du bygningen først, og så lægger du pladser under ting. Ja, ja, ja. Så er det okay. Så er det hele i orden. Er der ikke nogen, der har sagt, det er godt skrevet? Nah. Guys. Hvad laver du så? Patrolling! A commander is on duty. Så det er det, du skal. Så du skal have en commander's quarters, en training ground, en weapons workshop, og så skal du have en soldier. Det er jo absolut ikke svært nok at få soldater. Jeg har valgt 2 beasts, det er det. Jamen, jeg har også 2 beasts. Jeg har valgt 2 beasts. Ja, okay, jeg har kun en scribe, men jeg kan godt få en ekstra scribe. Så lad det til blive, bliver en shrine til Ethereum. Og det bliver en shrine til Eevee. Og det bliver en shrine til Horus. Det bliver en shrine til en anden dyr. Og det bliver en shrine til en anden dyr. Det bliver en shrine til What the Face. Og så kan det være til... Ja. Du kan være til Camillus. Og du kan være til Bas. Og du er til Elon Soka. Og du er til Max. Og du er til Seb. Og du er til Harpy. Og så har vi en til over. Det vil jeg ikke finde ud af. Okay. Ezeals, kan du ikke lige holde din liste op? Kan du ikke lige åbne din shrine og så se listen? Jo. Okay, så tager jeg dem lige her. Så skal du lige fortælle mig, hvad jeg mangler. Ezeals, Isis, Horus, Hathor, jeg tror jeg, hvad det er kaldet. Amun, Flat, eller Fat, eller Fa, Todd, Anubis,
Best. Topic. Hvad lige hedder Matt. Dead. Og Harpy. Hvad mangler jeg? Rar. Rar. Så. Så. Okay, og Thief her. Du er only tending to the doctor. Okay. Shit, dude, jeg har masser af mad her, kan jeg se. Jeg har 2600 mad. Så har du saved med life. Det er der ikke, nej. Det er der. Det er der ikke. Det er der i hvert fald. Det er der i hvert fald ikke. Men lige er. Så hygger vi. Det må du jo hygge dig med, så. Ja. I think I'll pass. Hvad så med en plague? Er det ikke noget? Nej. Det er lige her for. Men jeg vil gerne, hvis jeg synes, det er det fedt. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad jeg siger. Jeg ved, jeg har fået bygget en almindelig masse tilbage til min far. Ja, det er din store masse tilbage. Jeg har 4 small, som er til, at jeg virkelig har ja, men har en brug for mere end en. Selvfølgelig, han har brug for en Great Pyramid til én menneske, én person. Ja, det ved jeg det udmærket godt, han har. Det er fandme albuerum, så det vil noget. Men det får han ikke. Nu ved man godt, hvem der har bukserne på i den der familie. Geet, nigger, nu begynder jeg at med at få breaks ind. Det gør jeg ikke. Jeg er på 49. Vil du have nogle graduates? Nej, jeg har 8, det er fint. Jeg har 16. Men jeg kan godt bruge noget food. Det har masser af. Nå, hvor er min limestone curry? Hvad står på min skabik den her gang, Niklas? En great? Niklas, en great pyramid, vi er aldrig færdige! Det er et spørgsmål om, hvor mange labels du spammer. Hvordan fanden? Man kan ikke placere en bar planning her. Man kan ikke! Man kan ikke. Heller ikke helt nede i bunden. No. Nej, det kan du sgu ikke. Det er da udmærket godt klar. Nice. Jo, du kan placere en ude på øen. Ja. Du må have et lille lokale samfund derovre, hvis eneste formål er at transportere ting tilbage til dig. Det må det jo blive, altså. Jo, her, der kan være en her, det er jo heller ikke godt nok. Her, der kan være en. Det kan jeg heller ikke bruge til noget, vel? Det er 20 km væk fra min by. Nå, for det. Så må de komme med Disco Dasco Ace Rig eller noget. Ja, det er jo bare sådan bare en takke der er fuldt her. Nå, fine line plan. Go. Hold kæft, jeg har meget at byde. Ja. Altså som sagt, du skal bare sende. Jeg har nok tage imod det. Åh nej, du drukker min mand. Hvilken tragedie. Barge landing is going up. Kan du se den der lille bitte ø, der er sådan midt i det hele? Den der lille smule ting, der ikke lige bliver oversvømmet, ikke lige op. Lige sådan midt i mappet til venstre, ikke? Ja. Oh. Your prestige is rising. Your prestige is rising.
Jeg vil sige, det er right, it's a great. Det er så fed måde at sige det der, jeg siger. Ja, det er virkelig dejligt, det er faktisk har den. Nå. Kan vi hellere blive en commander, ikke? Når du sagde, at jeg skulle have fat i, så jeg skulle komme ind der her. Så har jeg bygget en training ground. Training ground. Sådan at vi lige har lavet noget vej her, så det er ikke lige skidt. Så siger du, at du har bygget en training ground? Ja. Og så har jeg bygget en weapons workshop. Weapons workshop? Det er ikke en military equipment maker. Det kan godt være, jo. Det gør det sgu meget. Jo, det er den her. Your prestige is rising. Oh shit. Enemy found. Libyan raiders. Hostile raiders have been traced to this side. They threaten the peace and stability of the city. Det er jo ikke så godt. I et eller andet sted, du tog hen, eller hvad? Måske. Hvad mener du med måske? Var det efter du faktisk gav ikke ud af Explore? Nej. Det er nok ikke verdens bedste idé, ja. Satan, der er mange valg. Basalt, fine limestone, okay. Hvor er det? Nå, så skulle du også have noget true core, der skal vi ikke. Det bliver en søg, jeg ser. Det gav jo Niklas. Ja. Hvor mange soldater har du? Jeg har bygget 4 huse, så det er 12. Det er ikke mange. Nej. Ej, det er rigtigt, der er flere i en. Ja. Det er sådan en eller anden bokollektiv, de har kørende der. Jeg bygger lidt flere end det. Vi kan. Sådan. Nu har jeg ikke noget problem med flit, så... Nej. Og I ved det egentlig, så I har noget problem med flit, så det er ikke noget. Nå, men hvis vi skal jo længere op, så lad os bygge noget bakke. Kan vi virkelig bygge en Great Pyramid? Er det virkelig der, vi er kommet til? Åh, hvor lang tid det kommer til at tage, dude! Ej, men altså, jeg bygger ikke pyramider lige nu. Nej, men har du sin bygning Great Pyramid? Altså, 10 gange bygger vi en meter. Jeg skal ikke bare gå op og så sige lart. Okay, hvis du er så kedelig, så... Det er, synes jeg lidt, ja. Ej, men så er det i orden. Så bygger vi en lart. Men altså, lige nu er jeg sådan lige lidt nervøs for, at de pludselig bare kommer og siger smak. Det der stakkels Raiders. Jeg har en mistanke om, at en væg ikke bare holder dem out, uendeligt. Hvad er det, du? Har du bygget en væg rundt om alt dit shit, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Det koster sgu. Ja, det er... Det bliver fædre, ikke? Har du bygget væg? Ja. Så mange sten har jeg absolut ikke. Jeg ved ikke, hvad det er, der stjæler sten, men der er fandme noget, der æder sten. Jeg tror, jeg har en stone golem, men sådan noget, der går æder. Stone golem. Det er din folk, de kan sige, at det er for noget. Det er jo altid en mulighed. Jeg ved ikke helt, men i spil som det her, der ved jeg ikke helt om jeg synes, at der skal være fjender. Jeg føler det er sjovt nok, at det er bare stille og roligt, ja, og møgsvær. Ja, jeg er enig. Ja. Bare tom svedfaren på, hvor svært det er at holde de store ting under kontrol. Ja, lige præcis. Og så smide nogle flere, nej, jeg ved ikke om man skal smide flere sygdomme ind, men sådan nogle flere random events. Ja, okay.
men altså... Det er jo ikke alle, der kan lave lige så gode spil, som vi kan. Nej, det er jo også, det kan. Hvad er de vejene over? Er det fordi, vi har en test? Ja, det er det. Jeg har bygget alle de her svejene til, så jeg ikke ved at lave lortefest, hvad jeg har bygget. Jeg tror, at de er en lille smule ligeglade med. Men hvad er der også ligeglade? Nu vil vi se, hvem der kan være ligeglade længst tid. Det kan jeg. Jeg kommer aldrig højt nok op. Jeg har godt nok mad til at kunne gøre det. Hvad koster en fisk? Ja. 500 food, wow. Jeg har 3.366. Kan du ikke sende mig noget? Jeg ville gerne, hvis jeg kunne. Awww, could not sail on yard. Awww, puste da. Så skal vi have, hvad skal vi have af army? Vi skal have nogle, vi skal have nogle dæmmer. Der, så vi skal have. Vi skal have nogle spearmen, to spearmen. Så skal vi have en... Tre archers, jeg kan rigtig godt lide archers. Ja, det er godt. Kan de også lide dig? Ja, det er fint, det er fint. Hvad laver du? I'm so going home. Ja, celebrating a great festival. Hvor de her neighborhoods er, de tager break. Så tager soldier, ja, de gør også. Nå, det der er en ny festival. Okay, du kunne nok ikke bygge så mange, hvis jeg vidste, at du tog så mange breaks. Unusually high in your duration. Han har det så. Han laver det. Det er working. Du har ikke nogen labor til noget, det kan ikke, det kan ikke lave. Jeg ved godt, at jeg virkelig, virkelig gerne vil lave, men det er nye i det, men entusiastisk. Skal det altså ikke. Ja, men jeg tror derovre og kigger på dem. Jo, guys. Skal jeg flytte lidt bricks? Var det ikke lige noget for dig? Nå, nu har jeg fået nye soldier. Soldier, det er helt længe til det der. Skal jeg lave dem til soldater først, eller hvad? Ja, du skal klikke på deres huse og sige, hvad det skal være for noget. Ja, ja, jeg skal lige have sat min en af mine weapons workshop her, som lidt armor og noget andet, og lave... Skal lave... Ja, hvad er det med det der? De der lille nogen der. Og jeg skal have en lille fire der også. Det er ikke. Okay, mange lange sange skal jeg bruge. 144. Det er fandme mange, Niklas. Hvad? 144 lange sange skal jeg bruge. Ja. Yeah. Det bliver ikke lige nu. Jamen, jeg er i gang med det langt tid. Det... Jeg er for nervøs. Er det en lille kæde? Ja, det er. Jeg ved ikke... Lige pludselig kommer de der psykopater bare og siger, så skal vi have noget gummi-gummi. Det kræver vel heller ikke andet end food, og han dør, eller gør det også noget... Noget dæmmer. Nej, men ved du hvad, så joiner jeg lige. Laver en large pyramid. Mm. Og det bliver lige der. Åh, spil, det kunne du ikke lide. Var det så hårdt? Jeg har lavet min, så jeg kan have en main i mit væg. Nu skal jeg sætte den til, skal jeg sætte den til, alle kan, ja. Anyone can be buried here. Ja. Min last theory, så kan du bygge en, så kan du bygge en,
Så kan der blive en karma ved dig, ikke? Ja, ved dig. Jeg har alt for meget med alle. Så kom med noget, jeg har ingenting. Sidste år, der spilte jeg 780 mad. Der blev spoilt. Shit. Mhm. Skal det ikke huske på fanden, Barge? Ja, så nu slapper I kraftedme af. I ved godt, I ikke kan komme i jeres lortesystem. Ja, Barge. Så langt kunne de alligevel heller ikke have den. Give me that more long term. Ja, så skal vi have nogle labels. Sådan en label lav, fanden bruger jeg alt det på? De, hvor mange farmers har du lige? Mig? Ja? 44. Hvordan kan du så samle så meget mad? Jeg har vist der 1500. Ej! Ja, Raiders attacks! Hiss, hvor kommer de fra? Der, hiss. Kan man gøre noget? Skal jeg bare se på, mens at de invaderer mig? Så! Soldiers! Så! Okay, skru lige lidt ned for tiden her. Jeg åbner lige din stream. Ja. Ej, jeg kan ikke tage lige. Nej, vi spil crashet! Autosave. Kæft, det er en god... Ej, du skal se det her combat. Ja, det kan jeg ikke lide, min computer er crashet. Jamen, du kan jo stadig snakke med mig. Ja. Sådan, vi er tilbage. Min spiller ikke crash. Vinder det? Ved jeg ikke. Jeg tror det. Vind lidt mere. Vind. That's not winning, that's taking attacks. Ej, hvor ser det dumt ud. Han står meget langt væk og står stille. Men hvad sker der? Jeg forstår ikke, hvad der sker. Jamen, lige pludselig. Apparently så fighter han på den der måde. Lige om lidt så dør en af dem. That's interesting. That's very interesting. Han skulle have 42 farmer lidt. Men jeg counter alle mine fire. Men det gør jeg jo næsten også. Hvad er næsten også? Det er alle undtil 12. Tryk 12 hver forsøg. Det kan du godt. Kan du ikke... Kan I ikke sådan lige... Nej, men det er lige meget. Det var jeg Explorer, var det ikke, du fik det der, så venter jeg til Explorer. Ja, du skal være med Explorer. Jeg er lidt pissed over. Nu må jeg Explorer noget mere. Jeg er 0% af min by nu, ikke? Nå. Ja, lad os se. Jeg er også 0%. Jeg har selvfølgelig heller ikke taget nogen ordentlige landingspots. Nå, skal der noget med... Hvad er det henne? Jeg synes ikke, at det er fordi, at Star Post skal virke. Nå, de står stadig og hugger til hinanden, det er fint nok.
Jeg har en mistanke om, at mine brickmakers, de er stuck. Your prestige, the prestige is rising. Enemy has been found. Kræftet må tro det her. Jamen skal du ikke snart ud og explore? Det er sjovt. Nej, det skal jeg faktisk ikke. Nå, hvad, skal man designate dem alle sammen soldiers, eller? Ja. Altså ikke alle tre, men bare husen og barracksen. Ja, ja. Så har du ikke nogen city guard på dig. Som jeg siger. Jamen altså, jeg har... Du skal være en chariot man, og du skal være en archer. Og du skal være en spearman. Og du skal være en... Du er en archer, og du skal være en spearman. Og så kan I to, I kan være city guard. Du vil dø. Hello. Og så sætter vi, så sætter commanderen til army service. Korrekt? Ja, ja. Det er okay. Han er åbenbart også en navy med. Ja, det er det. Det er ikke. Jeg tror ikke, de kommer lige frem og tæppe på mig. 2% på en pyramide. Jeg mener, bricklayers, de var de var stuck. Hvorfor var de stuck? Men de var stuck ind i brickmaker. En af mine limestone er stuck i det. Ja. Så man kan se det på det videoen, fordi det kunne ikke give det. Det er en lost art, vi desværre ikke har mere. Ja, det er noget værd noget. Fish intuition fail, jeg har masser af mad. Ja. I'm prepared for such a such an event. Such an event. Ej, du skal ikke gå derhen, det er der, man bliver stoppet. Hvor var det, du fandt de der vader, så lige kan du huske det? Næh, men når du tager på de der ørne... Dem der ligner ørner. Ja, så fandt jeg dem. Jeg tager nogle af de her specielle ting her, så ser vi hvordan det går. Men jeg kan se, at de er oppe i toppen. Fuck ja, yeah, jeg kan klare her. Skal ikke prøve at afpresse mig. Hvad er din prestige? 30. 30? Ja. Vi pwner herovre. Nej, hvor meget cheater du lige derovre, mand. 10. Jeg har 10 fra tombs. Så har jeg 10 fra mit palads og 10 fra exploit. Ja, altså på en skala fra 10 ud af 10, ja, så skal jeg da cheater du 10. Ja. Så de 10, de er selvfølgelig cheat, men det er sådan det. Ej, det er virkelig noget bullshit, det der. Vil du være brickwork, nu dør du bare. Væk. Det gider jeg simpelthen ikke at se på det der. Også dig, væk. Du skal fandme ikke få mine bricklayers til at være stuck. Sådan der. 3% kan blive nede nu, Niklas. Nu fik jeg også mine bricklayers ud. Nu kommer der tempo på drengene her. Fuck. Jeg skal spille det her åbent i en dag. Son of a gun, man. Ja. De kæmper stadig. Virkelig. Ja. Jeg har overvejet bare at slet hans hus. Se. Bare lad ham kæmpe. Det er så dumt. Jeg kan ikke være archer i stedet for.
prøve at lave ham om og se, om han går hen. Jeg har lige prøvet at lave dem om, men så bliver hans to venner bare lavet om. Så står han stadig der med sit spire. Ej, hvor er det dumt. Bare, kan okay, du ikke gøre et eller andet ved det der? Du skal ikke flee. Ej, folk flygter fra, nu gider jeg ikke væk. Og han bliver stadig ja, med at stå derude. Ja, min two man er ready. Det er godt spil. Jeg er fuldt 8 kg. Jeg ved godt, det er. Jeg ved godt, det er så. Jeg er klar. Ja, jeg er sgu. Ja, jeg er ved at bygge min large pyramid også. Jeg er 4%. Se, nu er der ved at komme lidt skub i sagerne. Men de er ikke stuck længere. Det der med, hvor udgangen er, det er fandme vital. Man of the household, det er en kvinde det der. Mhm. Det er en kvinde ligeglad med. Woman of the household, det er en mand. Yep. Jesus Kristus da. Nå, jamen det skal jeg jo ikke. Jeg skal selvfølgelig ikke blande mig i, hvordan folk lever deres liv, så Nej, det skal du ikke. Hvad? Det er godt, du ikke. Godt, du har fundet, at du ikke skal det. Sad, mand. The two part, a few parts landing, son of a bitch. Det er jo, der kan kun være bots landing et sted her, dude. Ja. Yeah. Kan der... Hvor er der grænt det her? Grænt det her. Der grænt den anden vej, det er sådan. Det der, kommer ikke til at det kan godt være. Det sker ikke. Gør lige de der, hvis der går for lang tid med, at de skal vente til at lægge til kajk, og så smider de bare deres ting over bordet. Og så sådan. Okay. Nej, det vidste jeg sgu ikke, at servants de blev brugt til at harvest materials for luxury workers. Vidste du ikke det? Næ. Nå. Så interessant, at servants har lige været. Det gør jeg så godt at fortælle dig. Ja. Ej, du er ikke snart færdig med at kæmpe der. Du skræmmer kunderne væk. Kæmper de stadig? Ja. Kæmper de stadig? Ja, wow. Det er jo bare buggy det der. Hver gang folk kommer derhen, så flygter de. Kan vi ikke dræbe ham? Ej, men det får min by, min guys til at bug, altså. For helvede. Nå, men det mindste, når folk prøver at emigrere, så går de derhen, så ser de det, og så flygter de. Ja, okay. Der er der altid noget. Ja. Ja. Bricklayers. Hvis I er stuck igen, så bliver I draft. Det virker altså godt det her med 44 farmers. Det tror jeg altså, og 2 scribes. Det tror jeg altså, det er sweet spot. Ja. Lad os se. Vi spiller ved planning, så det må vi lige se, hvad det bliver. Hvorfor ligger der en limestone herude? Du er nok ikke kun den anden. Det ligger bare sådan en limestone. Det er tilfældigt sted i byen. Det er godt gå ud og hente den. Fuck okay, kæft, hvor er der mange limestones, vi kan bruge til at bygge de her åndssvage pyramide, Niklas. Ja.
147, hvor mange har du? 147 hvad? 147 limestone, skal vi ikke have. Jeg har jo ikke fået min første limestone siden nu, fordi de... Jeg har 7, jeg har 21 lagt på byen, uden at have 35 andre i byen. Prøv lige at se, hvad de her... Niklas, prøv lige at se, hvor godt det virker med at have de der 14 frames, det her. Jeg skal ikke køre nogen festivaler af, eller noget som helst. Nej, så du har bare lagt dem sådan i en linje, og så i midten af byen? Nej, jeg har lagt dem i 7 og 7 lige over for hinanden. Og så, så har jeg lagt dem bare midt i... De kan også bare være i udkant af byen, de skal nok gå derover. Ja, okay. Når de bliver sure nok, skal de nok gå derover. Så har jeg bare lagt den derude. Ja. Og så har jeg en priest liggende lige ved siden af, der kun pending til the guards, og så kører det bare. Det virker pisse godt. Jeg kunne faktisk godt have en ny ind nu. Nu kører den. Ej, men altså så vanvittig var den her, der kom sgu heller ikke. Der er lige den der en, som selvfølgelig jeg står. Jeg har dobbelt så mange soldater som dig. Hvor mange har du? Jeg har 8 liter. Ja. Så... Det er da kun her 4, som de giver 8. Ja, men altså, jeg har jeg bygget lidt flere, fordi jeg troede, det ville være lidt mere vanvittigt. Så jeg har... Så jeg har 6 soldathytter. Så! Nu flygte han sgu! Nu emigrerer folk selvfølgelig, det er ikke så godt. Nå, se, det der, det er jo en ordentlig kamp. Er det det, du siger? Ja. Yeah! I killed him! Nice. Det tog ikke lang tid. Okay, jeg skal have flere fra Pius smide. Fra Pius smide. You know fra Pius smide? Ja, jeg tror, jeg har hørt om det. Hvem er det? Citypate? Det er ikke. Hvor kan man se det? Det er Hartor. Ja, det er rigtigt. Hartor. Ja. Jeg ved ikke, hvad du kan se det, men jeg ved det her. My friends seem pretty happy lately. For kæft min by, jeg har bedst til at køre by, eller jeg skulle fucking have været farve. Okay. Hvorfor ligger der en limestone der? Hvorfor er de en smid af limestone rundt omkring? Jeg er sådan, det må ikke være der! Nej! Fændsken dig! Det har du regnet med. Dumme i dit ansigt. Going to quarry basalt. Hvad skal du bruge basalt til? Det ved jeg ikke. Du må se at lave obelisker eller hvad? Det ved jeg ikke. Er det ikke basalt, du skal bruge det? Ej, det minder mig, at jeg skal lave en grand obelisk. Nej, det er ikke det. Jamen, Ove siger, han har bare taget sådan 5... slaver, og så går han bare fuldstændig amok. Ja, okay. Jeg sætter jer sådan. Okay. Hvorfor kan jeg ikke lave great works? Great works? What is great? Det er noget, de kan tage dem, det er nok over til højre. Du har nok ikke lavet nogen great works. Jeg kan heller ikke lave great works. Commemorating an accomplishment. Du har ikke lavet nogen accomplishment. Raiders attacks igen. Ej. Du er det behind the beam.
Ej, fuck det. Okay. Her pusher vi den bare lidt hårdere. Hvordan er det jer? Hvad er det jer sgu? Sygt det godt! More city guarding. Du raider ikke min pyramide. Jeg går fuldstændig amok. Det er du med her. Nå, det er godt. Godt. Ja, 1 mod 5. Det er godt, soldat. Altså, hvis du nakker dem, det er helt i orden. Skal ikke autosave. Nej, han har dræbt en. Kom så, tag en til. Du skal ikke stjæle min papyrus. Hvor kæft din svin. Du skal fandme ikke stjæle min papyrus, jeg er ikke nok papyrus. Du skal ikke smadre mit tempel. Skal jeg ikke smadre mine farms? Det smadrer mine farms. Det lægger du din ting her. Hvor kæft ham der soldat, han er syg i hovedet. Han dræbt 2 indtil videre. Ja, han bunder. Det gør han faktisk. Han kajter dem. Det er godt. Kite. Kite. Hvad satan, han har dræbt sin tredje mand. Wow. Han skal jo få fremmes. Han kan være slavepisk eller sådan noget. Lad os, tag den fjerde. Tag den fjerde. Ja. Og så skal han lige ind og worship. Det er fandme i hånd. Så kan de to rende rundt og harass det hele. Hvad laver I egentlig op ved den der basal curry? Nu skal jeg fandme finde ud af, hvad det er, I render lige. Skal I ikke have lidt mere basalt? I har kun taget halvdelen. Ej, hvad er det, han laver? Den der over... Hvad oh my god, what the fuck? Prøv lige at markere alt på din skærm, ikke? Og så hold shift nede. Wow! What is that? I don't know. Det er jo, hvor de skal hen. Nice! Ja. Yeah. Ej, hvor cool. Det fede er, at det, når man gør sige, det... Der er commands, der er jo commands til, hvor det viser, de skal hen, så der må også være en måde at... Lad os sige, at der skal de hen. Men okay. lad os tage dig så. Er du død nu, Niklas? Jeg tror ikke. Kan det passe, at jeg måske kommer til at overleve dig, så? Nej. Ej, jeg er ikke død nu. Ja, det kan jo være, jeg er heller ikke død nu, så det kan jo være, at... Ja, det sker ikke. Nå, jeg skal sgu lige have fundet ud af, hvad fanden det er, min officer er i gang i. Indtil videre, så har de hentet sådan 4 basalstatuer. Jeg har ikke nogen som helst anelse om, hvad han laver.